Hej YouTube, vi vil bare gerne. Det er bare glæder. Hej YouTube, vi vil bare lige. Ej, jeg kan slet ikke snakke med dig. Er du en sprogspasser, min lille ven? Hej og velkommen til den her video. Vi vil bare gerne lige sige tusind tak for 50.000 subscribers. Vi her på Ågårds Productions er meget glade for, at der er så mange, der har subscribet til os. Jeg er sur lige nu, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er sur, jeg går lige herhen. Jeg skal lige blive glad. Ej, slap nu af. Morgen kom tilbage. Ja, du er lige sådan en special. Ej, du kom her. Kom sur på det. Kig på her. Mig. Prøv at se, hvor sur jeg er. Men vi er virkelig glade for at få de 50. Vi er glade. Det er ligesom at se en video, du har lavet, fordi alt det er sløret. Fordi alt det er sløret. Jeg synes, vi skal... Jeg synes nu, når vores følgere har givet os så rigtig mange subs og alt verdens ting, så burde vi synge en sang til. Og nej, det er ikke sponsorguitar, men det skulle man næsten tro med alt det, vi får. Vi har rundet 50.000 subs, 22 millioner visning og PewDiePie, pas på, vi kommer efter dig. Ja, yeah. Vi er mega glade og taknemmelige. Pandy, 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 pandy. Solo. Tak. Det var det. Husk at hoppe ind på kanalen og subscribe. Som sagt, så mangler vi kun 44.000 endnu.